Hej, det er mig. Hvis I kan se mig, og hvis I ikke kan, så er det fordi jeg har omvendt kamera, fordi jeg vil lave den her video med min hund. Og den må I se nu. Vi starter nok med at se Tyson. Okay, han kommer her. Her er Tyson. Er han ikke bare sød? Så de skal kunne se dit ansigt. Han er ikke bare sød. I skal prøve at gætte, og hvis I vil, så kan I prøve at gætte, hvor mange år han er nede. Skriv det nede i kommentaren, og I skriver bare T, og så den alder, når det er Tyson. Og så skal jeg se den anden. Det er Møffe. Vent lige. Ja, til Møffe. Det her, det er Møffe. Hun er lidt kameraskræk, men det går nok. Ja, det er Møffe. Og hende skal I også gætte, hvor mange år hun er. Så bare skriv M, og så det alder. Jeg tror, hun er og så skal I skrive, hvem der tror, der er ældst af Tyson og Møffe. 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 Like og smid en kommentar om, hvad for en alder de er, og hvem der er ældst herfra. Hej!